For som sagt skal vi nu finde ud af, der skal møde hinanden i 8. finalen og komme skridtet tættere på at vinde WWE Cup Fantasy Cup for kvinder. Og tilbage til bolde. Den sidste. Så har vi gjort det. Nu skal vi bare lige have mixet rundt her. Og så skal jeg finde ud af, hvem der skal møde dem i 8. finalen, om at komme skridtet tættere på at blive blandt de sidste 8. Og dermed et ufatteligt tæt skridt på at blive tættere på, skridtet tættere på at blive vinderen af WWE Cup Fantasy Cup for kvinder. Så skal vi gøre det her. Så, lad os komme i gang og finde ud af, og det er dejligt at sige, at alle kan møde alle, som sagt, fordi Open Stack skal er noget med kontroversielt og alt muligt stil og hørt, så skal vi også lige have lagt Anna og Angelica Pickles hernede i. Så skal jeg ikke bruge den mere. Og så køber vi her. I kamp nummer 1 i 8. finalen i WWE Cup Fantasy Cup for kvinder har vi som følgende. Ingen. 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 Her har vi vores første, der skal op. Den første, der kommer op, som følgende, det er. Det er en wrestler fra music-kategorien af. Jeg kan ikke huske, om hun eliminerede i første runde, men jeg kan huske, at hun ikke var uheldig. Men så skal hun bevise, at det ikke var et fluke, og hun rent faktisk godt kan vise, at hun er en seriøs contender til at kan vinde WWE Cup Fantasy Cup for kvinder. Hold der. Eller den wrestler, det er Pink. Og hvis Pink, hun vil i kvartfinalen om at skal blive bedre det skridtet tættere på at blive vinderne af WWE Cup Fantasy Cup for kvinder, der ved det vinder, skal hun eliminere hende her. Som er. Se hvem der. Det er en wrestler, som sagt, fra Tekken-kategorien af. I første runde eliminerede hun bedre det Dawn for Pokémon, som endte med at gå hele vejen til semifinalen, for hun fandt sin vej ud. Nu skal hun møde Pink, hvilket bestemt er en god lodtrækning for den her wrestler fra Tekken af, vil jeg sige. Og det er Lucky Chloe. Imod Pink i 8. finale kamp nummer 1. Spændende. Indeed. Sådan der. Kamp nummer 2 i 8. finalen bliver ingen.
Ingen. Ingen. Der er en her i. Og det er... Se. Det er en wrestler fra også Tekken-kategorien A. I første runde eliminerede hun Harley Quinn. Harley Quinn endte med at finde sig meget ud i kvartfinalen mod Lynx, tror jeg faktisk det var. Men det er også ligegyldigt. Nu skal hun forsøge den her meget stærke kvinde fra Tekken-kategorien A, selvom hun kan gå hele vejen i kvartfinalen. Og det er Nina Williams. Og hvis Nina Williams, hun vil i kvartfinalen om at blive vinderen af WWE Cup Fantasy Cup for kvinder, skal hun eliminere, for det sker denne kvinde her. Der var ikke noget i. Så bliver det denne kvinde her. Den skal nå. Stadigvæk ikke noget i. Der skal møde Nina Williams, det er den her. Det er den her, som Nina Williams skal være med i kvartfinalen. Og det er som følgende. Det er en wrestler fra, Disney-kategorien A. Hun er en meget, meget, meget ond hæk, som sagt. Jeg kan huske, om hun er elimineret i første runde, som sagt, men nu skal hun i 8. møde den store Nina Williams. Og den wrestler, det er Ursula imod Nina Williams i kamp nummer 2 i 8. finalerne. Kamp nummer 3 har det som følgende. Det er en wrestler fra custom-kategorien A. Jeg kan ikke huske, om hun er med i første runde. Det bliver spændende at se, om det nu bliver det meget ikoniske opgør, som jeg et eller andet sted håber kommer til at ske. Ikke nu, men på et tidspunkt. Og den wrestler, det er Misty Rain. Og nu kommer det helt store spørgsmål. Bliver det Misty versus Misty? Jeg har jo Misty fra Pokémon af. Det skal vi finde ud af nu. Hvem Misty Rain skal møde, hvis hun er med i kvartfinalen. Hvis Misty Rain vil med i kvartfinalen, skal hun eliminere denne wrestler her. Der var ikke noget i. Tror ikke. Nope. Skal vi få det ikoniske Misty vs. Misty opgør. Og se. Stadig ikke noget i. Hvem skal Misty Rain møde? Stadig ikke noget i. Stadig ikke noget i. Den her, der er her i, er den Misty Rain skal møde. Har vi Misty vs. Misty. Det er en wrestler fra cartoon-kategorien A. I første runde eliminerede hun ingen ringer end hendes egen niece, nemlig Angelica Pickles. Nu kommer der en langt sværere modstander banesag, hvis hun skal finde vejen til kvartfinalen, og det er Misty Rain. Og den, som Misty Rain skal møde, som hun skal slå vejen for, hvis hun vil i kvartfinalen, det er Didi Pickles. Imod Misty Rain, der har været ikke Misty vs. Misty. Det er kamp nummer 3 i 8. finalen. Kamp nummer 4. Det er den her. Der var ikke noget i, formentlig. Nope. Den er der kommet op. Lad os se, hvem det bliver. Det er en wrestler fra også Disney-kategorien A, og cartoon-kategorien A. Det er en wrestler, som der i første runde eliminerede Cuddle Team Leader, som var med et kom til at komme hørt. Nu skal hun på hjemmebane, hvis man kan sige det, kæmpe imod en eller anden, hvis hun er med i kvartfinalen. Og det er Chico.
Shego kamp nummer 4. Og hvis Shego hun er med i kvartfinalen, skal hun eliminere denne her. Den her skal møde Shego. Og det er se. Det er en wrestler også for cartoon-kategorien A. Det er en wrestler fra, Scooby-Doo A. I første runde eliminerede hun Anna, som endte med at blive dårligste wrestler, som vi lige så åbent for et øjeblik siden. Og jeg fandt Angelica Pickles meget ude i finalen, der bestod af sådan Tante Didi Pickles. Nu skal den her wrestler op imod Shego, og kun en af dem kommer til at spille sig i kvartfinalen. Det hold, det er, eller den wrestler, det er Wilma Dinkley imod Shego i kamp nummer 4. Kamp nummer 5 har vi som følgende. Der er ikke noget her i. Nope. I kamp nummer 5 i 8-delsfinalen har vi som følgende. Det er en wrestler fra Pokémon-kategorien A. Hun er en illegal kvinde. I første runde eliminerede hun Lux, som gør hun står i den her 8-delsfinale. Nu skal vi se, om hun kan tage skridtet om at ryge i kvartfinalen.